Hvad bliver det for en kamp, vi er vidne til her? Jeg synes, vi kommer rigtig godt ud fra starten af. Vi får sat pres på dem, og første periode er rigtig, rigtig god. Vi snakker om, at vi skal spille dem mod Final Four, og der snakker vi om, at vi skal sende et signal, og det synes jeg, vi gør i dag.